Hej og velkommen til Jagten på det Big One. I dag er vi ude ved vores lokale sø igen for at lave rigtig fiskeri. Så følg med her og se hvordan det går. Og det er pissekoldt. Yes, vinteren den har jo rigtig fået fat i Danmark. Og nu er det faktisk været minusgrader flere dage. Både om dagen og om natten. Så nu vil vi forsøge os med at lave rigtig isfiskeri. I dag har jeg taget en flydedragt på, og så har jeg lavet nogle hjemmelavede isdåber. Så hvis jeg går igennem isen, så kan jeg godt tage mig op. Jeg kommer ikke til at synke, og jeg kan bruge dem her til at komme op og hullet af. Men jeg vil selvfølgelig først starte med at bore et hul helt herinde ved land, for at se, hvor tyk isen er, så måler vi lige den. Og jeg måler den til at være 13 cm, faktisk en lille smule mere. Så det burde være forsvarligt at gå ud på den her is, så nu prøver vi. Så går vi ud og rækker. Godt, så er vi rækket til, og så fisker vi. Så er den første stang rækket til her, og vi fisker. Og jeg har lavet det med en vippe, så når gæden tager baitet der, så går vippen op, og vi hører bjælleren, og så kan vi komme ud. Så vi vil have en lidt mere den vej, tænker jeg. Så nu har den faktisk udløst der. Om det er fordi, at den ged, der har taget den, det ved vi ikke. Så er det noget, der har taget skallen. Så må vi jo se, om det er noget, der bliver til noget eller ej. Nej, den har sluppet igen. Og vi har jo faktisk sådan en bit deeper med. Så den kunne vi jo faktisk godt smide i hullet, bare for sådan at se, om der er noget derude, eller hvad. Nu bevæger sig faktisk flaget lidt derover igen, kan jeg se. Og det er jo næsten ingen vind, så lad os lige se, hvad der sker. Så, nu kører vi. Det er 3,8 her. Og har mit bait hængende på 2 meter. Godt ved, at vi skal køre den en lille smule længere ned. Bare fordi man nu kan. Det er jo lidt smart. Så kan man jo indstille. Det her er bunden, og det her er mit bait. Man kan også se det på flashen. Det er baitet der, og det der er bunden. 3,7. Så hænger den lige en meter over bunden. Det tænkte jeg ville være lukkende. Hov, der kommer der faktisk et eller andet op tæt på der, hva? Et eller andet bevæger sig op lige der. Om der er noget deroppe og kigger, eller hvad der sker. Det er jo ides, ikke? Nu fisker vi på den der dybde et stykke tid, og så bagefter så kan man altså højne den, fordi giderne er jo gået langt ned og kigger op af, så kunne jo selvfølgelig være cool, hvis der kom en eller anden ned fra og tog den. Så nu hænger baitet på 3 meter der. Og nu rykker den herover.
Så må vi se, om der er nu. Og jo, det trækker snor ud. Det gør. Det gør i hvert fald. Og det var lige der ved vinterstien. Så må vi se, om der er nogen, der vil med op, eller hvordan det vil ledes. Sådan. Så. Jamen, så har vi fanget en isfiskeged, og jeg holder den levende vandet, fordi den skal ikke gå op til mig over vandet, på grund af, at øjnene kan fryse. Men der har den her ikke været. De gange, hvor jeg har fisket med isfiske eller med rør, så har jeg holdt dem i nettet. Så det er kun en lille kort tur, den kommer op. Åh, det er en flot en. Måske en høj 60'er, en lille 70'er. Måske. Så satte vi den nu igen. Jamen, så er vi rykket over på den anden side af søen og har rækket to stænger til herover. Så må vi se, om der er noget, der giver noget. Oj, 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 den der snor. Det var et ordentligt take, det her. Så vil vi se, om vi kan. Og et eller andet, eller om der vil gå mere, eller hvad den har gang i. Uha. Den vil gå lidt, den her. Nej, den slap. Eller hvad? Nej, den er nok stadigvæk med. Ole. Og igen, sørg for at holde hænderne. Sørg for at holde øjnene på gæder nede under vand, så de ikke fryser. Sådan. Og det er en okay gæde. Nu skal vi se, om vi kan slippe den her lidt pænere end sidst. Kommer den hurtigt op? Ah, det er en lille
60 måske. En lille 60 måske. Så er den tilbage igen. Super. Det var et godt take. Der var ikke noget pjat der. Nu skal arbejdes lidt for gedde nummer 2 her. Men den kom. Den kom. Så det var dejligt. Det er også 3,3, og det er ikke noget særligt her. Så vil vi, så tænker jeg, planen er, at vi fisker lige lidt mere her, og så kan måske nå en halv time helt over i den anden ende. Vi ser. Det ser desværre ikke ud til, at der sker mere herover, så nu tænker jeg, at jeg vil begynde at pakke sammen, så vi kan gå helt ned i den anden ende. Og prøve et par huller dernede, før vi pakker sammen og siger tak for i dag. Så nu må I se. Så er det selvfølgelig bid her. Så skal vi have fat i tang. Vi kan se igen, om det kan lykkes os at fange en fisk her eller hvad. Nu må jeg se, om det kan lade sig give. Wow, bliv nu den ædre, du ikke. Det var godt smagt. Sådan. Så. Nu så. Fik vi den nu. Så er vi klar til at se igen så. Hvorfor en størrelse den her kan være på. Ja, det er sådan en lille 60'er måske. Med dig igen, lille ven. Hahaha, 3 gedder. Jeg tænker, det var alt fra jagten på The Big One for i dag. Endelig er det kommet rigtig meget kulde til Danmark, så isen er blevet, som man kan gå på. Så tak fordi I kiggede med, og knæk og bræk det. Vi ses.